Ja, det er Gerup Skov i Anderup El Mini Rally 2015, prøve 1 og 4. 100 meter, kommer højre 3 lang, og 100, kommer top højre 5, 140, kommer venstre 3 lang, hen ved præsten, som du lige kan se der, kommer 80, top venstre 3, og 80 igen, top højre 4 lang, og 80 igen, højre 4, går i venstre 4 lang, 80, med en top, der går i en højre 4 lang, kommer i en top 4, går i højre 4, og 80, venstre 5, 80, venstre 4 lang, og 80, venstre 4, går i højre 4, hen over top, og 60, top højre 3, det er den skæve med upset, går i venstre 3, og 100, venstre 2, plus ved skilt, kommer direkte i en top venstre 2, 140, højre 3 lang, går i en top venstre 5, højre 3 lang, i en top venstre 5, 80, top venstre 2 lang, og 80, top 5, kommer i top 5, og 80, højre 2, og kommer top højre 4, 60, venstre 4, højre 5, venstre 5, 160, venstre 3 lang, højre 4, venstre 4, højre 5, 100, venstre 4, højre 5, 160, venstre 5, kommer over en top, 200, venstre 3, hen ved skiltet med de 2 streger, kommer højre 3 hen over jernbanen, og 80, top venstre 4, kommer højre 3, og går i en venstre 3 lang, kommer 60, venstre 3 lang ved skilt, det er udflætningen, og højre og 60, venstre 4, kommer højre 5, 100, top 5, 100, venstre 4, kommer top højre 3 ved skilt, 80, venstre 4, hen over jernbanen med et hop,
100, venstre 3. 120. Top 5. 200. Højre 3. Og 80. Top højre 4. Og i venstre 4. Og 80. Højre 2. Venstre 4, kommer top, højre 4 og 80. Venstre 3. 100. Top 5. Går i venstre 3. Højre 4 lang. Og ender i en højre 3. 120. Venstre 5 over top 5. Kommer 200. Top ned med ubflux. Top venstre 5 og 80 venstre 2 lang. 100 venstre 2 ved skilt. Ud af prøven her i udflatningen. Og 100 venstre 4 og højre 3 lang. Og 80 højre 4 kommer i en top og går venstre 4 og 160 venstre 3 op ved huset. Og 80 højre 5 og 60 top 5. 200 top 5 med et hop. Top venstre 4 og i en venstre 3 lang ved skilt. Og 100 højre 2 med skilt, når vi trækker den på spids. Nu er en højre 2 her. Og 80 højre 3 lang. Går venstre 3. Og 80 højre 4 lang. Kommer i en top 5. Og 100 top 4 går højre 4. Og 120 højre 3 hen over broen venstre 4 over top 5. 100 højre 4 i det. Kommer 100 ved mål. 100 højre 4 200 venstre 4 og stop. Så vi stopper her i venstre 4.